Goddag og velkommen til Lego-nyhederne 3. Ja, i går var det så nytårsaften, og nu er det så 2011. Og der er kommet 2 nye i byen. Vi går over til dig, Robert. Hej, jeg skal Jørgen interviewe en ny i byen, og han hedder kaptajn Wexner. Fortæl om det til. Ja, jeg er kaptajn for klonerne, og jeg er blå. Det kan man se. Og jeg er skæg. Prøv at se her. Se. Jamen, så er det da ikke en ordentlig kloning. Jo, altså kloner må godt have skæg. Så. Boba Fett har da også skæg. Men han ligner jeg ikke. Men han er en klon. Nå, men... Ja. Og ja, alle kloner kan jo lige skyde drøder, det sagde vi i går, ikke? Jo. Okay. Okay, over til dig, Boba Fett. Ja. Jeg er så herinde. Det er måske lidt svært at se. Øjeblik, I får lidt lys. Ja, jeg skal så interviewe den anden, og det er en grøn drøde. Ja, du skal bare starte med at fortælle om dig selv. Rata. Jeg er McReeves, og jeg er en grøn drøde, og de styrer maskiner. Okay. Er der mere? Det ved jeg ikke. Men det vil jeg da ikke tro. Okay, så er der over til dig igen, General Grievous. Yeah. Ja, over til nogle reklamer. Ja, I skal samarbejde med klonerne. De er hurtigere end drøderne. Ja, I skal bare samarbejde med kloner. Vores nummer er... Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 0. Det var så reklamerne. Okay. Ja, vi er så i det nye år. Og på et tidspunkt i dette år kommer der en Star Wars 7. Vi ved bare ikke, om det bliver bedre end det andre. Men... Det kan vi da håbe. Ja. Der er bare lige én ting. De gode kloner der, ikke? De skal jo til at have nogle nye dragter på, og det er separatistdragter. Eller de der onde dragter der. Fordi de har jo de der dragter med der. Det kan være, at det bliver lidt ligesom det for de andre bliver dem. Så er det bare lige Luke i stedet for Anakin. Så vil det bliver sådan bare igen og igen det samme. Ja. Ja, og så skal vi over til dig, Fartbølle. Ja, jeg skal bare lige sige farvel. Og jeg skal bare lige slutte af, og det skal jeg da sige. Ja. Og jeg glæder mig rigtig meget til Star Wars 7. Nå, hej, og kære til næste gang.